Vi har godt en halv time, jeg lægger hammeren, og der er jeg har valgt nogle nøglepunkter ud på den måde, at jeg synes at have konstateret, hvad det er, der primært optager et dansk publikum. Og så må du jo lave de svinkeærner, som du synes er nødvendige, men jeg vil prøve at holde mig til det spor, jeg har lagt her. Og det allerførste, det er, jeg vil gerne spørge dig, om du stadig mener, at det er realistisk, at Grønland bliver uafhængigt inden for din egen levetid. Jamen, jeg hørte godt derudfra, at du ikke regner med, at jeg bliver mere end 100 år. Hvis jeg synes, det er meget realistisk, at jeg satser på at blive så gammel som muligt. Det synes jeg er rigtig godt. Når jeg siger, at jeg håber på, det var der, hvor jeg altid har sagt, jeg håber på, at det bliver under min en tid, hvor jeg selv er til stede, og kan være med i en dag, hvor det grønlandske samfund, det grønlandske folk, og mange andre folk rundt omkring i verden, kan fejre den dag, hvor Grønland erklæres for selvstændig. Jeg kan ikke forestille mig en større dag, man kan opleve. Jeg kan ikke forestille mig en større glæde. Jeg kan ikke forestille mig en større ting for mig at opleve. Og derfor er det for mig en drøm. Jeg vil være til stede. Jeg vil ikke gå glip af den dag. Nej, men jeg spurgte, om du mente, det var realistisk. Absolut. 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 Det fastholder du. Og så er det, for mig selv har det været en rejse at finde ud af, hvad ordet uafhængighed betyder i en grønlandsk kontekst. Så helt firkantet, betyder det, at Grønland, et uafhængigt Grønland, er en selvstændig, suveræn stat uden for det rigsfællesskab, vi kender i dag? Selvstændighed er mange ting. Selvstændighed er ikke bare forholdet mellem Grønland og Danmark. Selvstændighed er ikke bare økonomi. Selvstændighed er ikke bare selvstændighed som ordets forstand. Selvstændig tankegang er vigtig. Selvstændig handling er vigtig. Ja. Selvstændig forståelse for sin egen økonomi og handlinger. Selvstændig agere i sit eget hus. Selvstændig ansvar for alt det, man gør. Ja. Selvstændig økonomi, selvstændig politik er meget vigtig. Og vores relation mellem Grønland og Danmark, hvad angår selvstændighed, er bare en del af det. Ja. Relationerne mellem Grønland og Danmark er kun en del af den større diskussion omkring, hvad selvstændighed er for noget. For at give det en lidt tidsperspektiv, om jeg synes, det er realistisk, og jeg kommer til at opleve det under min tid, det er bare for eksempel 10-12 år siden, der var det for os ukendt at diskutere ordet selvstændighed. Der var det sådan nærmest, tør vi tænke så ja. Stort, og tør vi tænke så store overskrifter? Kan vi diskutere dette naturligt? I dag diskuteres det helt naturligt. I dag diskuteres det, som om vi diskuterer lige så meget som alt andet vigtige ting i det grønlandske samfund. Det er en sund retning. Det er rigtig godt, at folk gør sig tanker om sin fremtid, både hvad angår økonomi, kultur, samfund, traditioner, politik og andet. At diskutere selvstændighed i et forsvarligt sammenhæng som et folk, er en helt naturlig emne at diskutere. Ja. Jamen det er rigtigt, det har jo rykket rigtig voldsomt inden for de sidste mange år. Det er jo ikke noget, det er jo ikke en diskussion, du startede. Sådan, det er jo ikke sådan, man skal desværre forstå ikke. Det. Desværre ikke. Men igen, bare lige for at slå nogle hegnspæle ned. Jeg forstår godt, at du siger, at uafhængighed i en grønlandsk kontekst også er en, hvad skal man sige, en mental tilstand. Det er en psykologisk udvikling, det er folkesjælen, der skal flytte sig, eller hvordan man nu vil formulere det. Men i sidste ende, så er det jo interessant for et dansk publikum at prøve at forstå, hvad visionen helt konkret indeholder. Altså, om Grønland fortsat kan man være uafhængig inden for rigsfællesskabet, eller er det en afslutning på rigsfællesskabet som sådan, du har som vision? Vi har for det første en ting at gå efter. Det er vores udmærkede aftale mellem Grønland og Danmark, som hedder selvstyreloven. Og den sætter meget specifikke rammer for, hvordan fremtidig økonomisk udvikling, vores fremtidige udvikling hele vejen igennem vil se ud. Og der er jeg rigtig glad for, at Grønland og Danmark har kunne få måde at udvise et fantastisk aftale, som begge lande kan være rigtig, rigtig stolt over, som faktisk også bliver set på nøje af andre internationale folkefærd rundt omkring i verden, for at blive set som best practice, hvordan man kan få et andet samfund til større autonomi. Det er rigtig godt, og det er takket være gode forhandlingspartnere fra Danmark, men også helt bestemt den samlede Grønland, som har stået sammen omkring det her. Der står det helt tydeligt. Men i det moment, Grønland kommer til at tjene mere af vores økonomiske udvikling,
økonomiske gevinster i Grønland, baseret på de muligheder, vi selv har, som er under vores hjemtagende SAS kompetencer. Hvor vi når dertil, at vi ikke længere har behov for 3,6 milliarder danske kroner årligt af bloktilskud. Hvor vi ikke længere står og mangler det. Så når vi til et punkt, hvor vi skal til at diskutere, jamen, hvad gør vi med hinanden? Ja. Fordi nu er det ikke længere økonomien, som binder os sammen. Præcis. Men så er det som måske andre ting, der binder Grønland og Danmark sammen. Tiden og udfordringer vil få et andre billeder. Jeg synes, at den fælles historie, Grønland og Danmark har gennem tiderne, hvor vi har været sammen lidt over de 300 år, eller snart 300 år. Grønland og Danmark har udvist fantastisk fælles historie på godt og ondt. Ja. Og den erfaring kan ikke købes andre steder. Jeg tror også, at Grønlands og Danmarks relation med hinanden vil fortsætte, bare på en anden måde, uden at vi får penge fra jer længere. Vores relationer med hinanden vil se anderledes ud. Jeg vil betragte Danmark som et helt naturligt alliance, for der har vi nogle gode erfaringer med hinanden. Men jeg tror også helt bestemt, at til den tid, hvor det kommer, hvor man skal til at diskutere, hvordan vores fremtidige forhold skal se ud, der tror jeg, at flere former vil blive diskuteret. Jeg tror også, mit eget parti har aldrig nogensinde holdt os tilbage med at sige, at et relation mellem Grønland og Danmark baseret på free association er et udmærket forslag til, hvordan man kan være ligeværdige partnere i samme rigsfællesskab med lige muligheder og lige rettigheder hele vejen igennem. Det er, det er et godt udgangspunkt, som jeg synes er værd at diskutere og tage op. Det er sådan helt populært sagt. Jeg ved, der er mange former for det, men lige for at få alle med her. Free Association kunne for eksempel være tre formelt set uafhængige nationer, altså Færøerne, Grønland og Danmark, som så i fællesskab vedtager en fælles traktat, som binder en sammen på forskellige punkter. Nu indflytter jeg ikke Færøerne med ind. Nu taler jeg på vegne af os, hvad det grønlandske synspunkt vil mene. Det er blevet taget op tidligere. Det har vi også gjort mange, mange år. At vi synes, at et rigsfællesskab baseret på free association er et udmærket bud på, hvordan man kan opnå uafhængighed med respekt for hinanden. Ja, interessant. Jeg konstaterer, for lige at skære det her ud i pap, at du har ingen visioner om et Grønland, som er aldeles løsrevet fra alle relationer til Danmark, og som svæver rundt op i Nordatlanten helt alene. Danmark svæver heller ikke alene helt alene nogen steder, gør det? Selvom det er en stat. Tak. Det her handler, som jeg du er... Jeg skal lige uddybe også. Jeg vil sige, at... som jeg siger... Vi har rigtig, rigtig mange danskere, som bor op hos os. Der er mange af dem, som har valgt at bosætte sig i Grønland og bo i Grønland og føle sig som hjemmehørende. Der er også mange, der har boet deroppe og kalder Danmark for deres hjem stadigvæk og rejser hjem efter deres job er slut, men føler, at Grønland er faktisk mit hjem. Det vender tilbage. Der er mange grønlændere, der er mange danskere, som er familie med hinanden gennem generationer. Mm. Og Grønland-Danmark-relationen er ikke bare politisk. Grønland-Danmark-relationerne er mange ting. Den er meget mere nuanceret. Mm. Den ligger dybere, end mange andre vil tro. Ja, det er gået op for mig, at en femtedel af grønlænderne bor i Danmark. Ja, der er også mange danskere, som bor op hos os. Ja. På den måde kan man også sige, at den bånd, den vil jo altid være der. Men vores politiske bånd med hinanden vil ændre sig. Ja. Det var præcis der, jeg ville hen, fordi du har allerede antydet nu, at det handler jo om langt, langt mere end en eller anden statsretlig diskussion om, hvordan man indretter sig juridisk. Det handler om en mental rejse, en politisk rejse, en kulturel rejse, som du har sat dig for at føre an i. Det handler også om følelser og identitet, og nu vil jeg gerne have, at du fortæller det her publikum den historie, som jeg ved, at du en gang imellem fortæller om dit eget navn, da du var, jeg tror, 9 år gammel. Ja, jeg er førstefødt i en familie med 3 børn. Og egentlig er det meningen, at jeg skal giftes med en fanger. Jeg er også opdraget til at skulle blive en fangerkone. Men der er ikke nogen fanger, der vil kunne holde ud og leve sammen med en som mig. Det fandt vi ud af meget tidligt. Når man kommer fra et samfund, hvor fangersøn er meget vigtig, hvor man kommer fra et økonomi, hvor
hvor naturaløkonomien er af så stor betydning for mit vedkommende, hvor jeg kommer fra, så skal jeg være en dreng. Den første fødte skal være en dreng. Og alle regnede med, at jeg blev en dreng, og alle viskonerne og vismændene sagde, at min mors mave lignede en dreng. At det blev en pige. Min mor, hun græd i 2 dage af ren skuffelse. Det, hun har aldrig holdt sig tilbage med, men jeg blev elsket lige så meget som mine brødre. Det kaldte mig for Adra. Det betyder storsøster, fordi jeg var sikker på, at den næste bliver en dreng. Det fik de også, så jeg er endepige. Jeg har 2 brødre. Adra har altid hængt ved mig, og ingen kender mig andet end Adra. Og jeg synes faktisk, det er et smukt navn, de har valgt til mig. Og da jeg var 12 år, så sagde jeg til min mor, jeg kunne egentlig godt tænke mig at have det på med papir. Jeg bryder mig ikke om, at min danske lærer kalder mig mit danske navn. Jeg vil kun kaldes ved et grønlandske. For du har døbt et dansk navn? Ja. Ja. Og jeg vil gerne have det som rigtigt navn. Så sagde hun, jamen det er jo dit navn, og det er noget, du skal bære rundt på. Hvis du selv mener, at du vil gøre det, så må du skrive brev til whoever. Jeg tror, det var præstegældet nu, vi skulle skrive til. Jeg skrev i hånden, jeg hedder det og det, og jeg kan ikke lide det, og jeg skrev. Og min mor, hun skrev under på det, og sagde, det var i orden, det hun har skrevet. Dengang kunne man umiddelbart komme afsted med en masse. Så på min 13-års fødselsdag modtog jeg et brev fra præstegældet Nuuk, som sagde, at fremmed i dag, der hedder jeg Adra Hammond. Ja. Så det danske navn, du havde fået i dåbsgave, det fraskrev du dig? Ja. Og alligevel ved jeg, at du er jo også opmærksom på selv, hvordan det, at danskheden fylder så meget i Grønland, har påvirket dig selv. Ja. Prøv at beskrive, hvordan danskheden har påvirket dig. De har påvirket mig på den måde, at jeg gik i en folkeskole, som jeg knap nok kunne se mig selv i. Jeg skulle lære at strikke strømper, ligesom danske piger i Jylland gør. Jeg skulle lære at lave... Jeg skulle læse om ting, som ikke sagde mig noget. Jeg skulle lære om mange ting, som virkelig ingenting sagde mig. Men som er det samme bøger, som pigerne og drengene i Sjælland og Jylland læste. Og jeg skulle også op til eksamen med samme bøger og samme pensum. Hvorimod dansk er ikke mit sprog. Dansk er mit fremmedsprog. Jeg taler ikke dansk hjemme, og jeg har aldrig fået det introduceret. Dansk er noget, som jeg har lært i skolen. Så det siger jo i sig selv, og jeg tror også, at faktisk mange andre grønlændere ser sig selv sådan. Og derfor har jeg aldrig som sådan haft danskhed i sig selv, udover at jeg vidste, at jeg hørte til den danske kongerige. At det kræves af mig at tale dansk, er ikke et valg. Jeg kan ikke fravælge det. Skal jeg noget, så skal jeg lære dansk. Og dansk blev som et sprog nummer 2 i folkeskolen. Og jeg skulle også lære engelsk. Alle 3 sprog er pligtsprog. Og det skal man også på lige fod med alle andre danskere, udover at jeg bare havde et ekstra sprog. Det synes jeg ikke er fair. Jeg synes, det er store krav, der stilles til mig. Og jeg synes også, at der er rigtig mange andre grønlændere i samfundet, som synes, at det er meget store krav, der stilles til en. Fordi ens eget sprog ikke er det officielle sprog. Men der jeg ville hen med det, det var, at uanset om du bryder dig om det eller ej, så har det vel påvirket dig. Du lever også i et samfund, hvor man læser, ser og hører og holder fødselsdage og spiser lagkager og hejser flag på flagdage. Alt sådan noget, som er arvet fra dansk kultur. Mm-hmm. Vi har arvet det så godt, at vi faktisk laver bedre kaffebord, end sønderjyderne gør. Det påstår jeg nærmest. For er vi bliver gode til, så vi hejser flag på det rigtige tidspunkt og rigtige dage. Er vi noget, vi er gode til, så bage kager, og det har vi arvet fra danskheden. Der er mange ting. Rigtig, rigtig gode ting med danskheden, som jeg selv plejer og virkelig, virkelig gør stort big case ud af. Der er mange ting, som jeg synes, danskheden har, men der er også bestemt mange ting, som jeg ikke bryder mig om. Og det synes jeg også helt okay, at man har en holdning til, fordi det er så et anderledes kultur, et anderledes sprog, et anderledes tilgang, et anderledes geografi, et anderledes tankegang, at man naturligvis har en holdning til det, er helt okay. Du blev berømt for en bemærkning så i Information. Du startede med at sige, jeg tænker som leder af en uafhængig nation. Ja. Og så svarede du på et spørgsmål, at du mente, det bedste Grønland havde fået fra Danmark, var opskriften på bøffer med bløde løg og brun sovs.
Nej, dansk bøf. Dansk bøf og brun sovs. Det blev opfattet af mange som en fornærmelse af Danmark og hvad Danmark har bidraget med til Grønland. Det bliver taget ud af et sammenhæng. Sammenhængen ligger i. Jeg er blevet undervist så meget dansk i min egen folkeskoletid, at jeg har lært at mestre det danske ting, som det danske elever også fik. Jeg blev verdensmester i at lave dansk bøf med bløde løg og brun sovs. Og jeg blev simpelthen så god til det, selvom det er den ret, vi aldrig spiser derhjemme. Jeg blev simpelthen så god til det, at jeg nærmest påstår, at jeg faktisk er en af Danmarks bedste til at lave brun sovs. Det er joken, der ligger i det. Det er ikke meningen, at det skal tages som en fornærmelse. Det er et skildring af min opfattelse af, hvor lidt mit eget grønlandskhed fyldte i mit eget folkeskole. Vi havde ingen flænsesteder i vores skole, så vi kan lære at flænse sæler og tør kød til at være vejen for, at jeg selv i fremtiden kan være selvforsynende derhjemme, baseret på mine egne råvarer. Jeg blev undervist i en kultur, som er mig så fjern, at jeg laver jokes af det. Ja. Jeg tror, det her er meget vigtigt, fordi skal der et samfund opbygge en nation, så er det vigtigt, at man kan se sig selv i sit eget samfund. Man kan se sine egne principper, sine egne værdier, sin egen historie, sin egen stolthed, sin egen historie, som er meget ældre end vores fælles historie med Danmark på 300 år, min egen historie på 4.500 år. Årsagen til, at jeg i dag som stærk grønlænder inuit i Grønland har overlevet og overlevet alle de klimatiske forhold, der har gjort det vanskeligt for os at overleve. Det er det, der er drivkraften, der skal jeg kunne se i mit eget folkeskole. Mm. Den drivkraft og den tanke vil jeg gerne give videre til vores andre børn, fordi den er mange gange bedre end brun sovs. Og så kommer det prekære spørgsmål jo. Der er mange grønlændere, som i dag både er grønlændere og danskere, i hvert fald sådan rent etnisk set, fordi de har en forældre, der er enten det ene, eller de har en forælder, der er dansker, og en, der er grønlænder. Dem er der jo rigtig mange af i dag. Er det vigtigt for dig, at du etnisk set er 100% grønlandsk? Nej, jeg er ikke 100% etnisk grønlandsk, det tror jeg ikke. Jeg har ikke fået det undersøgt. Jeg har tjekket min mors side på en stamtræ. Der er ikke nogen danskere med der. Der er ingen nordmænd. Der er ingen andre sjove indslag, der har været. Men jeg er sikker på, at der er noget i min fars side, fordi min far var meget høj. Og det her har vi ikke nogen sådan historie for at have været nogensinde. Men jeg synes, vi ikke længere er ren inuit, men vi er heller ikke ren danskere. Vi er blevet et nyt folk via vores sameksistens med Danmark. Vi er blevet grønlændere. Vi er blevet grønlændere med, som vi har taget det bedste af Danmark, blandt andet den sønderjyske kaffebord. Og vi har taget det bedste med, som har bevaret vores retten til at kunne fange hvaler og saler og vores rensdyr og muskelsokser. Vi har formået at blande to ting sammen til det, vi synes er det bedste for begge samfund. Og det er derfor, vi synes, at der altså ikke altid noget dårligt ved Danmark. Vi har taget det bedste, vi mener, vi kan bruge, og vi har taget det bedste med fra vores egen historie, og gør det til en dynamisk ny størrelse, der hedder det nye Grønland. Jeg spørger selvfølgelig, fordi, som du ved, i Grønland er du blevet beskyldt for at fremhæve det grønlandske, det etniske grønlandske, på en måde, som udgrænser dem, der ikke er 100% grønlændere. Jeg bliver spurgt en gang til en interview, hvor der var nogen, der spurgte mig, Alra, hvorfor skal du altid være så grønlandsk? Hvorfor skal du forsøge at være så grønlandsk? Jamen, jeg kan ikke forsøge at være grønlandsk, fordi jeg er grønlandsk. End of story. Det er, hvad jeg er. Og det er, hvad det grønlandske folk er. At sige sin egen kultur med stolthed, og sige sit egen oprindelse med stolthed, med store bogstaver, det er der ikke noget galt i. Men det bliver jo sindssygt svært smerteligt for dem, der føler sig ramt, hvis ikke du samtidig siger, at dem, der er blandinger, de er lige så gode grønlændere som mig. Jeg gør det ikke for andre end mig selv. Jeg gør det ikke for at skade nogen. Jeg gør det for at udvise stolthed i min egen historie. Udvise stolthed i mine egne traditioner. Udvise stolthed, at jeg kommer fra Grønland. Udvise stolthed for at tale et sprog, som bliver betragtet som en af verdens sværeste sprog. Og bor i et samfund, som bliver betragtet som en af verdens
hårdeste land at bo i. Jeg udviser stolthed i min grønlandskhed. Og det er ikke ment på nogen måder som en fornærmelse for nogen. Det er ment som en hyldest til os selv. Så kommer vi til forsoningskommissionen. Nu tager jeg alt det, som virkelig har bragt sinden i kog. Hvis du sådan helt konkret kunne starte med at pege på noget af det, du mener, der er grund til, at en forsoningskommission ser på. Helt konkret, hvad vil det så være? Forsoning er en meget, meget vigtig proces. I et samfund, som er under nationsopbygning. Vi betragter Grønland under stærk nationsopbygning. Vi tog det første skridt i forbindelse med indførsel af hjemmestyret i 1979. Ja. Det var det år, jeg blev konfirmeret. Der var en lille episode, jeg lige skal fortælle. Til min konfirmationsfest, min mor holdt en tale. Jeg kom altså fra en familie, som ikke har ret meget. Det har vi stadigvæk ikke. Hvor hun sagde, at jeg har ikke den store gave at give dig, som andre families børn har fået. Men til gengæld så har du fået den største gave af os alle sammen. Det er, at du har fået hjemmestyret som gave. Hun sagde, at jeg skulle passe på den og føle ejerskab af den, og gøre det bedste ud af det for at få et bedre liv, end det liv, hun selv havde som barn. Se, jeg tænkte, my God, kunne hun ikke bare give mig nye støvler? Det gjorde hun så ikke. Men som voksen har jeg forstået hendes budskab. Og jeg græder ved, at hun sagde sådan noget til mig. Og det er store ord. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi tænker i store tanker. Jeg tror, det er vigtigt, at think big er godt for dig. Kræv mere af dig selv. Kræv mere af dit folk. Kræv mere af os som individer. Kræv mere af vores uddannelsesinstitutioner. Kræv mere af vores fiskeri. Kræv mere af os selv til at tage ansvar og være her i eget hus er en naturlig tanke, som jeg synes er noget, at alle forældrenes ansvar skal være for at sikre, at nationen bliver født. Jeg synes også, at det er utroligt vigtigt, at når vi snakker om forsoning, det er, at snakke om forsoning er ikke at finde en bussemand. Forsoning drejer sig om at forsone sig med sin egen historie. Men noget må der være galt, siden der er brug for en forsoningskommission. Der må Absolut. Være noget konkret. Absolut. Der må være noget konkret. Absolut. Det er vigtigt, at vi er ærlige. Jeg synes også, det er vigtigt, at vi tager tabuemnerne op. Jeg synes, det er vigtigt, at skal vi snakke om et rigsfællesskab, skal vi snakke om en sameksistens mellem to kulturer, mellem to sprog og to lande, så er det utroligt vigtigt, at vi er ærlige overfor hinanden omkring de ting, som vi synes er lykkedes rigtig godt. Men vi skal også turde snakke om de emner, som ikke er lykkedes så godt. Og hvad er det? Og det er blandt andet mange ting, som vi gennem vores fælles historie har oplevet. Der har været folk, som har været tvangsfjernet fra Thule-regionen, fordi man har givet amerikanerne lov til at bygge en base, og lokalbefolkningen havde 3 dage til at flytte fra deres hjem, hus og hjem. Det er en del af vores fælles historie, som jeg er sikker på, at ingen er stolt over. Men helt sikkert har resulteret i, at den lille befolkningsgruppe i Nordgrønland har lidt meget under det, og kostet mange liv, og mange usle som eksistenser har det resulteret i at blive behandlet sådan som folk. Det må andre nogensinde ikke blive glemt i vores fælles historie. Ja. Der er også Rutlicet, der blev lukket ned, fordi man mente, at det ikke var lønsomt. En hel by blev flyttet ud af deres eget hjemby. Og det var en tid, hvor det ikke havde mulighed for selv at sige fra. Jeg synes, det er to gode eksempler på, at det er vigtigt, at vi sætter ord på nogle ting, som har resulteret i, mange folk har været ked af det, men folk har begået selvmord. Vi har mange sociale problemer, som meget ofte bliver sat ord på, at det er fordi, jeg blev behandlet så skidt. Jeg blev fjernet fra mit eget fangstområde. Jeg blev fjernet fra min egen kære by. Jeg blev flyttet. Den måde, man behandlede hinanden på, var nok ikke meningen, at man skulle såre et folk. Men det er bestemt ikke nogen historier, man kan være stolt over. Jeg tror, det er vigtigt at få et samfund, som er ved nationsopbygning, også erkendes ved sin egen historie på godt og ondt, og få det diskuteret. Fordi et samfund i et rivende udvikling er vigtigt, at vi husker alle med.
Vi skal have alle med, også vores historie. Og så sidder folk selvfølgelig og tænker, jamen det blev jo alt sammen gjort i den bedste mening. Er det sådan, at Aleqa Hammond nu mener, at Danmark skal sige undskyld? Hvad skal vi bruge en undskyldning til? Og at forsone sig med sin egen historie har intet med Danmark at gøre. Vi snakker om vores egen historie. Vi snakker om vores egen historie og forsoner os med den historie, vi har gennemlevet. Og forsoner os med den historie, som vi som et folk har gennemlevet med et andet folk. Og forsoner os med det kendsgerning, at det er altså, hvad der er sket, og vi skal videre. Vi sætter ord på, hvad vi skal gøre, hvad vi ikke skal gøre. De mennesker, som har været udsat for disse uretfærdige handlinger, fortjener, at der bliver sat ord på det. Så det er ikke fordi Forsoningskommissionen ender med at bede den danske regering om flere undskyldninger? Vi skal på nogen måde ikke stille os i offerrolle. Vi vil ikke finde argumentationer for at sige, at nu vil vi have en undskyldning for Danmark, fordi det er ikke det, det grønlandske folk har brug for. Det grønlandske folk har brug for at blive anerkendt og forstået for den proces, vi har igangsat. Du er, for at gå videre, på vej til New York og efterfølgende til Washington, hvor du skal åbne Grønlands første repræsentation i New York, i USA. Og som jeg allerede har sagt, så har du sat på finansloven for i år forslaget om en repræsentation i Kina, der skal åbne i 2017. Du 15 allerede, undskyld mig. Du rejser rigtig meget. Du markedsfører, du er også ansvarlig for udenrigsrelationerne. Du rejser rigtig meget. Du markedsfører Grønland som et godt investeringssted for det internationale erhvervsliv, for olieselskaber, for mineselskaber. Ministrene rejser til Kina og Sydkorea for at tiltrække investeringer. Hvorfor? Fordi det er min pligt. Det er min pligt for det grønlandske folk at gøre Grønland synlig. Gør Grønland være en del af den globale arena. Grønland har så meget at byde på. Grønland har i dag selvstyreaftalen siden 2009, der gør, at inden for alle SAS hjemtagende områder, der har vi den udenrigspolitiske kompetence til at forhandle med landet direkte på et område, som er hjemtagende. Fordi Grønland har virkelig noget at byde på i den globale sammenhæng. Det grønlandske land, vi er heldige at bo i et land, der er så rigt på mineraler. Mm. Vi er heldige mennesker, fordi vi bor i et samfund, som har så mange muligheder for sit eget folk, for at få skabe jobs og økonomisk udvikling, og kreere nye muligheder for sit eget folk. Det er en gave. Og den gave kan ikke brødføre os, hvis ikke vi omdanner den til jobs og økonomi. Men handler det også om? Det handler om at sælge det grønlandske potentiale internationalt marked på markedsvilkår. Det nytter ikke noget, at vi læner os tilbage og siger, at Grønland er et spændende land. Vi ved, at grønlandske råstoffer er stor interesse for verden udadtil. Det nytter ikke noget, at vi læner os tilbage og venter på, at landene kommer af sig selv. Vi har med en verdens konkurrence at gøre. Vi har med global økonomi at gøre, som er meget sårbar. Og alle selskaberne ser nøje på, hvor og hvornår det kan investere. Skal vi være konkurrencedygtige, skal omverdenen også opdage, at Grønland har potentiale i råstofområdet, for bare at nævne et område, så er det vigtigt. Vi sælger ideen, vi sælger varen, og vi sælger Grønland som samfund, man vil investere i, som er en win-win-situation både for Grønland og selskaberne udadtil. Handler det også om at skabe andre og nye alliancer for at minimere Danmarks indflydelse i Grønland? Det drejer sig ikke om Danmarks indflydelse. Det drejer sig om Grønlands egen ret til at finansiere sit eget forbrug. Ja, men og det drejer sig om ikke om Danmark. Det drejer sig om, at vi står over for økonomiske udfordringer uden lige. Vi får ikke flere penge fra Danmark, fordi det er fastfrosten. Det har vi aftalt i selvstyreaftalen siden 2009. Vi får ikke en krone mere fra Danmark. Skal vi hjemtage områder? Skal vi udvikle vores skoler? Skal vi udvikle vores fiskerisektor? Skal vi udvikle bedre boliger? Jamen, så skal vi finansiere den selv. Det betyder så også, den ekstra finansiering, vi står og mangler, skal vi finde selv. Og status quo, som vi har i dag, det forhindrer vi den ikke der. Derfor er det vigtigt, at Grønland får nye muligheder for at kunne sætte skub i den grønlandske økonomi.
Derfor er det vigtigt, skal vi have flere penge med ned i vores statskasse eller vores finanslov, så skal vi skaffe det penge. Og det kan vi ved, at Grønland gør brug af den nye aftale, vi har med Danmark med selvstyreloven, at vi har retten til vores undergrund, retten til økonomisk gevinst ud af det her. Og det er en mulighed, også ikke at det bliver hovederhvervet, men det bliver en del af det vigtige erhverv, der vil bane vejen for et økonomisk selvbåren Grønland, hvor Grønland ikke længere skal være afhængig af bloktilskud fra Danmark. Danmark kan slippe for at skulle betale for os. Grønland kan betale for sin egen fremtid og generationer fremover. Det er klart, det er en meget, meget væsentlig del af ambitionen er at blive økonomisk selvbåren. Og du har næsten været inde på det, at det er vanskeligt. Udsigterne er ikke for gode for den grønlandske økonomi for nu at spare publikum for en masse tal. I januar kom der så den her berømte rapport fra et forskerhold fra Grønlands Universitet og fra Københavns Universitet. Rapporten hed Til gavn for Grønland. Og her blev det slået fast, at med forskernes ord i hvert fald, at minedrift og olie og gas tilsammen med stor sandsynlighed ikke vil bringe så mange penge i kassen, at bloktilskud fra Danmark kan undværes før om mange, mange år. Det var en meget, meget bastant konstatering. Og så var det, at det samlede danske parnas spurgte sig selv, hvordan kan det så være, at Aleqa Hammond bliver ved med at tale om uafhængighed inden for nogle relativt få årtier, når det nu ikke kan lade sig gøre? Nu er jeg altså en lille smule mere optimistisk, end det kunne du referere til. Jeg vil også gerne sige, at hvem siger, at den grønlandske fremtid kommer til at være organiseret på samme måde, som den er organiseret i dag? Hvem siger, at det grønlandske vej frem til selvstændighed er kun baseret på, hvordan vi fordeler vores økonomiske gode? Jeg tror også, at hvis vi ser på, hvad Grønland har af rigdomme, det er ikke små ting. Det er også en kendsgerning. Hvad tænker du på? Det er, at Grønland er meget rig på jernmalm. Grønland er meget rig på sjældne jordarter, som ovenikøbet kan bryde Kinas monopol. Så gode varer har Grønland. Grønland har uran. Grønland har zink. Grønland har bly. Grønland har molybdenum. Grønland har rubiner. Grønland har safir. Og det er en kendsgerning. Det er ikke noget, vi antyder. Det er noget, vi har. Og vores politiske fornemmeste opgave er at sikre, at de rammebetingelser for, at disse goder kan blive omdannet til kroner og øre og job til folk. De rammebetingelser står jeg til ansvar for. Ja. Grønland er i gang med at blive færdig med vores storskalde lovgivning, takket være Folketingets velvillige behandling. Og Grønland har også vedtaget sin råstoflov, som vi har fået hjemtaget siden 1. januar 2010. Mekanismerne bliver sat på plads. Men du siger, at du er optimist. Jeg er meget optimist. Jeg er sikker på, at du kan rapporten bedre, end jeg kan. Til gavn for Grønland. 14 internationalt anerkendte folk med meget fine baggrunde og indsigter i hvad som helst, konstaterer, at planen om, at minedrift, olie og gas skal finansiere afviklingen af bloktilskuddet eller uafhængigheden af bloktilskuddet fra Danmark inden for en overskuelig fremtid, det passer simpelthen ikke. Det er kun en del af det. Men vi aldrig nogensinde stille sit eget økonomi baseret på én indtægtskilde. Aldrig. Vi skal have flere indtægtskilder, som er meget vigtige, så skal være med til at bane vejen på, at Grønland bliver økonomisk uafhængig. Det er både turisme. Grønland har en af verdens smukkeste natur. Igen siger jeg, jeg er heldig, jeg kommer fra Grønland. Jeg kommer fra et land, som folk bliver meget rødt over bare at se en del af det. Den skal verden opleve. Folk skal være med til at nyde den og ovenikøbet betale for den. Det er rigtig, rigtig godt. Det skal vi gøre mere af. Og vores fiskeri. Heldigvis er det sådan, at den klimatiske forandring i Grønland har gjort, at pelagisk fisk kommer til os. Nu er vi også med i makreldiskussionerne. Ja. Og makrelen er også kommet. Ja, det er det også. Jeg synes også, det er en rigtig spændende diskussion, der også gør, at Grønland er kommet med mere også på den front af diskussioner. Og råstofferne er også en lige så vigtig del. De tre skal være med til at underbygge Grønlands fremtidige økonomiske uafhængighed.
og kunne være med til at finansiere sit eget hus, og kunne finansiere sin egen nye indkøb, er en helt naturlig tankegang, også politisk vis. Det drejer sig ikke om Danmark, og gøre sig uafhængig fra Danmark, det drejer sig om at finansiere sit eget hjem. Det er jeg med på. Men jeg tror, at for mange i den danske diskussion, der handler det her om det, der opfattes som en modsigelse. Vil det ikke være nemmere at sige, at vi har nogle meget store økonomiske udfordringer, både med at udvikle fiskeriet og turismen, udvikle et mineerhverv, udvikle det vanskeligste af alt, nemlig en olieindustri, uden at det ødelægger hele landet, så bliver vi nødt til at holde fast i det, vi har. Vi har et rigsfællesskab, der er et eksportkreditråd, vi kan arbejde med. Den danske regering er villigt indstillet over for det her udviklingsprojekt. Der er de danske pensionskasser, som bugner af penge. Men det nytter altså ikke noget, hvis vi går rundt hele tiden og siger, at vi helst vil være fri, vi vil helst ud af det der rigsfællesskab. Nej, vi har ikke sagt, at det ikke er velkommen. Vi har hele tiden sagt tværtimod det modsatte. Vi har sagt, at vi byder velkommen til dansk investering. Vi så gerne Danmark være mere aktiv i det grønlandske råstofindustri. Vi så gerne dansk erhvervsliv være mere aktiv og tage del i den fremtidige grønlandske muligheder. Grønland kan ikke udvikle sit eget råstofområde uden hjælp udefra, uden samarbejde udefra, uden samarbejde internationalt set. Danmark er lige så en vigtig del af det. Vi kender til danske værdier, vi kender til danske principper, vi kender til dansk erhvervskultur, vi kender til Danmark meget mere, end vi kender til kineserne, end vi kender til briterne, eller end vi kender til Frankrig. Danmark siger os noget. De nordiske lande er vores nærmeste allierede, den nærmeste samarbejdspartner, vi har haft gennem mange, mange år. Vi så gerne dem komme og udvise interesse på at investere i Grønland. Jeg gør ikke andet end at gøre Danmark også opmærksom på, at I er mere end velkommen til at komme og være en del af den grønlandske fremtidige udvikling. Men kan du ikke godt forstå, at det nogle gange kan være svært at tro 100% på det, når den næste sætning, den hedder, jeg arbejder altså på, at vi snart løsriver os? Jamen, hvad har det med investeringslysten at gøre? Det ved du bedre altså, end jeg. Danske virksomheder, danske selskaber, arbejder også med lande, som også er selvstændige. Jo, men det er en meget forandret relation, der vil opstå. Det er en fremtidig investering, man skal se på. Det er ikke investering i politik og politiske relationer. Det er en investering mellem to lande og mellem to selskaber, som gerne vil det bedste for hinanden. Det er rent business. Godt, nu ved jeg, at folk sidder på nåle og skriger efter mikrofoner. Så ganske kort, der er indimellem, så kommer de rigtige hardcore sikkerhedspolitiske tænkere frem i den her diskussion, og så siger de, det kan alle sammen være meget godt, men Grønland kan jo ikke forsvare sine egne grænser. Det er danske krigsskibe, der pløjer op og ned i farvandene og sørger for suveræniteten, fiskerikontrollen, søredningstjenesten, søopmålingen. Alt det koster boksen. Det får Grønland aldrig nogensinde råd til at gøre selv. Så den diskussion om uafhængighed, den er for så vidt allerede i dag gennemhullet og illusorisk. Det kan ikke lade sig gøre. Det siger du. Nej, det siger jeg ikke. Jeg citerer omhyggeligt folk, jeg har talt med. Ja, men der har vi så en anden holdning. De gode hoveder, de fortæller, det kan ikke lade sig gøre. Det er simpelthen umuligt. I er for få. I er ikke uddannet nok. I har for store problemstillinger. I er ikke dygtige nok, og I har ikke penge nok. Man hører mange, mange argumenter. Men tværtimod på den anden side, så kan vi sige, jamen, hvad er det galt i, at vi er så få? Hvad er det galt i, at vi ikke har penge nok? Hvad er det galt i, at vi ikke har en flåde? Hvad er det galt i, at vi ikke har bare med det ene andet? Det betyder så også, at vi skal organisere os på en anden måde, end Danmark kan organisere sig på i Grønland. Det betyder, at skal vi bevæge os i en anden retning, så betyder det jo ikke, at vi skal have det samme setup, som Danmark har med Grønland at gøre. Det betyder, at vi bliver nødt til at træffe vores egne beslutninger på en helt anden grundlag, end vi nogensinde har gjort. Kan du blive lidt mere konkret på det med forsvaret? Ja, se på Island. Island har ingen militær. Island blev selvstændig fra Jamen, Danmark. Island er jo så stort. Ja, men det er ikke et spørgsmål om, hvor stort. Det er et spørgsmål om, hvordan du organiserer dig. Island købte sin suverænitetshåndhævelse og andet indflydelse, som er vigtigt for et stat at opretholde via deres eget samarbejde med NATO. Se, der kan man se, det er andre former at arbejde på, og det er andre måder at løse tingene på. Se, verden har ændret sig siden 44. Det er nye muligheder for Grønland. Og det er rent spørgsmål om, hvordan man politisk organiserer sig som nation. Så du mener, at der i fremtiden vil kunne findes et alternativ
til den danske flådes opgaveløsning, som det så fint hedder i forsvaret i Grønland? Jeg synes, at vi har et udmærket samarbejde med den danske flåde i Grønland, som hedder Arktisk Kommando. De har valgt at prioritere deres indsatsområde i Grønland, også fordi Grønland ikke længere er bare et land, man har bestemt sig for at opgradere deres indsats, men simpelthen også fordi Arktis har fået en helt anden betydning på globalt politisk niveau. Arktis bliver mere, og det bliver også meget mere fremover, et vigtigt, vigtigt område, som man skal engagere sig i. Og jeg er glad for, at den danske flåde via Arktisk Kommando har valgt at opgradere det. Jamen, det betyder så ikke bare, at man er til stede. Det betyder, at den danske ansvar for suverænitetshåndhævelse og kontrollen i vores farvande betyder, at det skal have et løft. Der er mange, mange arbejdsopgaver, som sakker bagud, som både Danmark og Grønland ikke kan leve med. Jamen, det er blandt andet for eksempel, søopmålingerne er meget, meget et område, som virkelig, virkelig skal sættes ekstra skub i. Men nu bliver det meget svært at følge med i din argumentation, fordi på den ene side siger du, at det er nødvendigt, og du er glad for, at Arktisk Kommando, altså den danske flåde, opruster sine styrker i Grønland, fordi det er helt nødvendigt. Det har I argumenteret for længe, og det tror jeg, der er enighed om i rigsfællesskabet, at det er en nødvendighed. Men det understreger vel netop, at Grønland aldrig vil kunne undvære den danske flåde. Nej, det her tog intet med hinanden at gøre, Martin. Det ved du også godt. Det drejer sig altså om, at så længe vi er sammen i rigsfællesskabet, så har Danmark sin forpligtelse i Grønland. Grønland har sin forpligtelse i samfundet. Og vi følger vores eget måde at gøre tingene på med respekt for hinandens kompetencer. Den skal vi følge hele vejen igen, indtil andet er bestemt. Bare fordi Grønland har nogle diskussioner om, at vi for fremtiden muligvis og vil gerne gå hen og blive selvstændige, betyder ikke, at Danmark skal trosle ned på deres ansvarsområder, indtil andet er bestemt. Vi har et udmærket samarbejde, og den samarbejde skal altid være stærkt, så længe vi er rigsfællesskab. For i rigsfællesskab betyder, at vi gør ting i fællesskab i riget. Og skal man gøre det bedst muligt, så har vi brug for hinanden hele vejen igen, politisk og økonomisk, indtil andet er bestemt. Indtil da er der ingen, der skal drosle ned. Og du tror på, at i det øjeblik, at I får lyst til at være uafhængige og mener, at I har sikret økonomien, at så vil det være muligt at finde et alternativ til den danske flådes opgaveløsning i Grønland? Grønland, det grønlandske folk er det eneste folk i hele verden, der aldrig har ført krig. Aldrig. Grønland får aldrig militær. Grønland vil indgå i alliance med andre organisationer, som vil varetage suverænitetshåndhævelsen og varetage det ansvar, som en stat har, lidt eller det samme som Island. Interessant. Jeg tror også, at vores samarbejde til Island, fordi vi har fælles farvande, vores samarbejde med Canada, hvor vi også deler fælles farvande. Grønlands fremtidige organisering bliver ikke en organisering, sådan som Danmark-Grønland-relationerne er. Grønlands organisering i fremtiden vil være baseret på det vores regionale samarbejde, med vi har med vores nærmeste naboer, både til vest og øst, som en helt naturlig samarbejdsområde, som vil være med til at fælles løsninger til fælles opgaver og tænke regionalt. Det vil jeg synes er en helt naturlig tankegang. Det kan være, at vi tænker anderledes om 20 år, men på nuværende tidspunkt, så synes jeg, at det er et rigtig, rigtig godt udgangspunkt. Og du mener stadigvæk, bare for lige at runde den af, at det er realistisk, at Grønland bliver uafhængigt i din levetid. Why not? Mine damer og herrer, jeg har kun et spørgsmål mere. Ew. De stemmer om uafhængighed i Skotland i dag. Hvad håber du, det bliver? Jeg håber ikke noget. Jeg håber ikke noget. Jeg tager og følger det, hvad de synes. Jeg tager ikke del i skotternes, hvad jeg håber, at det skal gå hen og blive selvstændige. Det må skotterne selv vurdere. Hvordan valgets udfald bliver deres eget folks stemme. Og det kan jeg tage til efterretning. Men jeg følger den nøje og se, hvordan diskussionen har været baseret på deres tanker om selvstændighed. Jeg har set på de forskellige emner, der er blevet taget op. Hvad er det for nogle argumenter, man bruger for og imod? Det tror jeg helt bestemt vil være lidt inspirerende i nutidens verden. Så er der ledige mikrofoner i begge ender af lokalet.
Jeg har lidt vanskeligt ved at se, så I må, på grund af lyset, så I må række hånden meget tydeligt i vejret, så ved jeg, at Lekker Hammond er klar til at svare på spørgsmål. Og en hånd. Tak til. Herren der på anden række. Mit navn er Jens Arthur Sørensen, og jeg synes, det var meget, meget interessant at høre dig. Og ikke kun læse om, hvad du siger, men høre det fra din egen mund. Og jeg havde noteret ned her et citat, som jeg ikke brød mig om, som du har udtalt i marts 2013, hvor du siger, mentalt og personligt er jeg så udansk, som man overhovedet kan være. Fordi når jeg så hører dig, du behersker jo for eksempel dansk, som ikke ret mange danskere gør. Du er resonabel. Du har sund fornuft, vil jeg sige. Nu må du ikke blive sur, når jeg siger sådan nogle ting. Men altså, du klarer dig jo strålende i Danmark. Du er ikke, i min optik, så synes jeg, det er en underlig ting, at de definerer sig selv som udansk. Men det må du selvfølgelig gøre i en grønlandsk sammenhæng. Men nu vil jeg så gerne gå til spørgsmålet. Det er, hvilke problemer ser du, dit samfund står overfor her og nu, og inden for de næste, hvad skal vi sige, 5-10 år? For nu har vi talt på længere sigt. Og du har din vision, og det har du ret til, og den arbejder du for. Så det kan vi kun bifalde, at du har den ret, og at du gør det, du kan. Men hvad ser du som de største udfordringer inden for de næste 5-10 år, og hvad vil Siumut og du gøre sådan på det sigt? Tak. Mm, ja. Det var en åben invitation til en lang politisk tale, så vi tager et spørgsmål mere, så du kan sammenfatte, ikke for at skære spørgsmålet af, men jeg tror, at Lekker Hammond vil være i stand til at rumme et skal mere. Skal vi bruge din kuglepen, så ja, vi kan huske spørgsmålet? Skal den papir? Jo, tak. Finn Sørensen, medlem af Folketinget og grønlandsordfører for Enhedslisten. Hej, Alara. Dejligt at se dig, og held og lykke med det hele. Mit spørgsmål er lidt mere kontant i forlængelse af det, der blev stillet før. Vi har for nylig været i Grønland med Grønlandsudvalget, og tak for jeres gæstfrihed. Der fik vi jo også et indblik i den grønlandske økonomi, så spørgsmålet er, er du enig i, at den er hårdt trængt på kort sigt, og hvad vil I gøre for at få den til at hænge sammen, nærmere bestemt statens budget, hvor det ser ud som om, der enten skal skaffes flere indtægter, eller skæres ned, eller begge dele. Ja. Så hvad er strategien helt konstant? Tak for det, og så herren ved siden af, og så får jeg Lekker Hammond ordet. Ja, tak skal du have. Velkommen, Alara. Jeg hedder Johan Lund Olsen, og jeg er medlem af Folketinget, det danske folketing. Det er jo sådan, at Grønland har to pladser i det danske folketing, og jeg er så den ene af dem. Alara, du talte om, at for 12 år siden, sagde du blandt andet, for 12 år siden diskuterer man slet ikke selvstændighed i Grønland. Det var helt fremmed for den grønlandske befolkning. Jeg er nødt til lige at korrigere her, at jeg tilhører altså et parti, IA, Inuit Ataqatigiit, som blev dannet for snart 35 år siden, og vores vigtigste hovedmission i vores parti, det er jo fuld uafhængighed, selvstændighed. Og så kommer du ind på, da Martin så spørger til, jamen hvad er det for en form for uafhængighed, du taler om, så peger du på free association. Der er også igen nødt til lige at korrigere. Jeg har siddet i den dansk-grønlandske selvstyrekommission. Jeg har også siddet i den grønlandske selvstyrekommission, hvor vi har set på statsdannelser og forhold land og land imellem forskellige steder rundt omkring i verden. Og der har vi konstateret, free association, det er ikke fuld uafhængighed. Free association, det et eksempel er, ned i Stillehavet, der er New Zealand i en free association sammen med Cook Islands, hvor Cook Islands ikke er en selvstændig nation. Marshalløerne er også i en free association med USA osv., men det er ikke fuld uafhængighed. Tak, så, Johan. Jeg tror, tak. Vi har fanget the drift. Ja. Alekka Hammond? Ja. Ja, det er rigtig, rigtig gode spørgsmål. Tak skal I have. Nogle af dem overlapper lidt hinanden på en god måde, synes jeg. På det første, det med, at man er lidt udansk. Jamen,
Det kan være, at jeg taler udmærket dansk i forhold til mange. Men dansk kan aldrig være mit andet sprog. Jeg taler bedre engelsk, end jeg taler dansk. Men jeg gør mig umage, jeg gør mig forståelig på dansk. Tak for komplimentet. Jeg ser ikke dansk ud. Jeg er ikke opdraget dansk. Jeg tænker ikke dansk. Jeg tænker på en anden måde i forhold til mine jævnaldrende i Jylland eller i Sjælland. Jeg har en anden historie, jeg har et andet sprog, jeg har andre madvaner, jeg har andre kulturer, jeg har andre interesser, jeg har simpelthen så meget andet. Den er god nok. Det er ikke ment som en fornærmelse på nogen. Det er simpelthen en erkendelse af, at vi altså er et andet folk. At jeg taler sproget betyder ikke, at jeg tænker mere dansk. Sproget er et udtryksform. Det er en kommunikationsværktøj for mig. Vores økonomiske problemstillinger og de problemstillinger, vi står overfor i Grønland i øjeblikket, som vi synes er det største, vi har i øjeblikket, det er vores demografiske udfordring. Min mors generation, de fik 10 børn. Det var meget almindeligt, der var 10 eller 8 børn i hver familie. Og min generation i 60'erne, der var vi rigtig mange, der blev født. Vores sundhedsvæsen blev bedre, vi fik bedre adgang til vacciner, og børnedødeligheden faldt, og flower power-tiden var også lidt op hos os. Så på den måde var der faktisk mange børn, der blev født i 60'erne. Men vi får ikke så mange børn, som de gjorde dengang. I dag får vi kun 1,8 barn per familie. Og det er en udfordring, fordi min generation, det er, når jeg går på pension en gang, så vil jeg og min generation være den, som virkelig vil gøre livet surt for den næste generation. Fordi vi er rigtig mange, der skal plejes. Vi er rigtig mange, der skal have adgang til sygehuset, alderdomshjem, pensioner og deslige. Og det vil simpelthen være umuligt at leve i Grønland, hvis ikke vi gør noget andet i dag. Den kendsgerning er en kendsgerning, som er en politisk kendsgerning. Vi bliver rigtig mange, der skal forsørges, og meget få forsørgere. Som du derfor kan se, bliver vi nødt til, også problemet her i landet. Derfor bliver vi nødt til at gøre noget i dag. Status quo er ikke en mulighed. Vi skal gøre noget ved den grønlandske økonomi. I dag lægger vi op til en finanslov med underskud på 80 millioner. Det er altså ikke ligefrem undergang. Men det er selvfølgelig et tegn på, at det er trængt økonomi. Det er også tegn på, at der skal træffes nye beslutninger, som man ikke har gjort tidligere. Jeg holder mig bestemt ikke tilbage at træffe nogle beslutninger, som man ikke har gjort tidligere, men det er nødvendige beslutninger. Nogen skal træffe de beslutninger, der skal være med til at bane vejen for, at det grønlandske økonomi fremover bliver selvforsynende, at vi selv kan være med til at finansiere vores eget velfærd, at vi fremover alt sammen skal være med til at finansiere en bedre økonomi og bedre hjem for vores næste generationer fremover. Det er ren og skær fair tankegang. Derfor bliver vi nødt til at træffe nogle beslutninger baseret på de hjemtagende kompetencer, der giver adgang til et bedre økonomisk grundlag for det grønlandske fremtid. Og derfor bliver vi også nødt til at tænke nyere baner, at råstoffer er en af vejene frem til at kunne være med til at bane vejen for bedre økonomi, bedre skoler, bedre jobs til alle, og gøre noget ved det sociale problemstilling, vi står overfor, netop fordi folk står og ikke har noget at lave. Det er ren og skær faktuelt og nødvendige beslutninger, vi bliver nødt til at træffe. Og det står jeg gerne i spidsen for. En anden ting, at snakke om diskussion om politik eller selvstændighed for 12 år siden. Jeg var bestemt ikke politiker for 12 år siden. Jeg så ikke mine kolleger diskutere selvstændighed. Det kan være, at politikerne diskuterer det i de forskellige kommissioner, som de sad i. Men den almindelige borger, mine kolleger og mine venner og familie og den kreds, jeg var sammen med, som jeg faktisk har en stor del af, diskuterede ikke diskussionen omkring selvstændighed og være herre i eget hus og diskutere, hvordan vi når frem til det. Og det er det, jeg mener. Det er ikke ment som en hån til det enkelte kommissioner, som sad der og arbejdede. Al respekt, det er takket være jer, at vi er nået dertil, at vi i dag har fået hjemtaget og accepteret selvstyreloven. Og det er der, hvor vi tager videre fra. Og det er rigtig, rigtig godt, at vi kan det. Tak skal du have. Der er et spørgsmål her. Hej, mit navn er Johanne Brun, og jeg er PhD-studerende ved Durham University. Og jeg tænker, i relation til hele den her militærdebat, er det værd at bemærke, at arktisk international politik og territorialpolitik jo tit er tæt relateret til naturvidenskabelige data. Så nu hvor Grønland arbejder på at forsone sig med sin historie, som du sagde, og gider forskning i Grønland, så længe var domineret af mindst to
invaderende magter, om man vil, Danmark og USA. Hvilken rolle spiller grønlandsk forskning og forskningspraksis så for den her grønlandske nationsbygning, du snakkede om, og øget grønlandsk selvstændighed? Ja, forskning er et meget, meget vigtigt område. Uddannelse er et særligt indsatsområde, som vi har gjort gennem tiderne. Det grønlandske system, hvad angår uddannelse og fremme uddannelsen i Grønland, er noget, som vi har sat på højsædet, siden vi fik hjemtaget vores område for uddannelse fra Danmark. I forbindelse med hjemtagelsen, eller i forbindelse med vedtagelsen af hjemmestyret i 79, der har vi retten til at kunne lovgive på vores eget uddannelsesområde. Dengang i 79, det var det år, jeg blev konfirmeret, for at vende lige tilbage til historien, der har jeg aldrig nogensinde hørt om en grønlandsk læge, jeg har aldrig hørt om en grønlandsk direktør, jeg har aldrig hørt om en grønlandsk pilot, jeg har aldrig hørt om en grønlandsk direktør. Jeg tror nok, vi havde en eller to uddannede skolelærer i vores skole, resten var rent danskere. Vi fyldte ikke noget uddannelsesmæssigt i samfundet. Det var virkeligheden, som jeg voksede op under. I dag, 35 år efter, jeg fløj hen over Atlanten, vores kaptajn byder os velkommen på grønlandsk. Vi har mange rigtig dygtige grønlændere, akademikere. Hvert år er der flere og flere, der uddanner sig færdigt inden for alle fag, som jeg lige har nævnt, som vi ikke havde en eneste af, på det tidspunkt i hvert fald ikke nogen, jeg har mødt. Hvad Grønland har formået at levere på uddannelsesniveauet de sidste 35 år, er fantastisk gjort. Vi hører gang på gang, hvor mange der siger, jamen, I er jo ikke uddannet nok, jamen, I er det ene med det andet. Jeg vil hellere sige den anden vej. Hvor er det godt, vi er nået så langt som et lille bitte folk, hvor uddannelseskulturen ikke har været en del af vores almindelige opfattelse af, hvad kultur er for noget, at vi bare inden for 35 år har formået at løfte os på det niveau, som andre lande ikke har set nogen steder hen uddanne så mange mennesker per år. Der er ikke nogen, der vil rose os. Så bliver vi nødt til at rose os selv og sige, fantastisk gjort. Det er den vej, vi skal gøre fremover. Og der når vi så også hen, hvor Grønland virkelig har meget at byde på, også i forskningsverden. Selvom vi kun er 56.000 mennesker, inkluderet den ikke-grønlændere, eller udfrakommende, så er det et fantastisk rigt land, baseret på en masse viden, hvad der ikke rører på sig dynamisk i det lille bitte samfund, som svarer til en lille by i Danmark. Hvad det folk har formået at kreere, er fantastisk gjort, også på forskningsområdet. Min regering gør alt, hvad vi kan for at sikre, at vores samarbejde med internationale forskningsinstitutioner er virkelig på højt sæde. Aldrig nogensinde har man forsket så meget i arktiske sager, arktisk klima, arktisk glaciologi, arktisk klimaforandring og deslige. Er det noget, vi er dygtige til? Det er at vide om is. Det er at vide om det arktiske område. Og der har Grønland virkelig meget at byde på. Vi siger også velkommen til al forskning i Grønland. Og først herren oppe derovre i hjørnet. Jeg tror, du styrer bare mikrofonen ind til ham, der spørger der, ja. Okay. Det er mig, der står i hjørnet. Jeg hedder Svend Riske, og jeg er en helt almindelig dansker, der altid har været imponeret over, hvor godt I klarer jer på Grønland under vanskelige kår. Mit spørgsmål er nu ganske enkelt. Er det rimeligt, at man har aftalt i 2009 et bloktilskud på 3,5 milliarder, som ikke kan rokkes fremover, og gør I noget ved at få det ændret og få det bragt op? Det er jo helt fuldstændig vanvittigt, at Grønlands udvikling nu og her skal hæmmes af, at man ikke kan give 100 millioner eller et eller andet mere for at få det til at virke. Tak. Tak. Vi tager lige et spørgsmål mere. Der var et lige i nærheden. Undskyld, jeg sidder og misser sådan med øjnene. Det er ikke, fordi jeg er blind. Det er lamperne. Ja, værsgo. Hej, jeg hedder Line. Jeg arbejder kan med du tale lidt højere? Ja, det kan jeg godt. Jeg arbejder med litteratur og postkolonisering, og synes selvfølgelig, det er rigtig relevant, det du snakker om. Jeg ved rigtig meget om Canada og amerikanske forhold, men ikke så meget om det her, så jeg synes, det er helt fantastisk at bringe de her ting på banen. Der, hvor min bekymring den er, det er den her finansiering, og hvor jeg ikke tænker, der bliver ikke rigtig adresseret det her med de miljømæssige konsekvenser, der kan være ved alle de her opremsninger, du har, og mining af forskellige ting, mining. Jeg bliver meget bekymret for det, og jeg synes, at det kunne være rigtig godt at bringe det på banen også. Ja. Skal bloktilskuddet vokse? Man kunne tilføje, hvorfor ikke gøre som færingerne? De skruede selv ned for det, for at fremme deres egen uafhængighed.
Og så er der spørgsmålet om minerne, ja. Olien og miljøet. Jeg skal ikke nævne noget om Færøerne. Nej. Men jeg kan nævne om os selv. I forbindelse med vores, som vores gode mand, Johan Lund Olsen, også nævnte, det var i forbindelse med Selvstyrekommissionens arbejde, der var det meget vigtigt, at økonomidelen, at den blev, da den blev forhandlet på plads, var det vigtigt pointe fra Grønlands delegations side, at fremtidige hjemtagelse af sagsområder, som er under den danske stat, når vi hjemtager dem, dem vil vi gerne finansiere selv. Vi ønsker ikke, at midlerne skal følge med. Det er der, hvor fidusen ved at være mere økonomisk selvbåren kommer ind. Det er der, hvor vi tager ansvar for vores eget udvikling i egen hånd og finder midlerne til at kunne finansiere disse. De har en stor betydning, principiel betydning for det grønlandske folk, for vores opfattelse af, hvad det er, vi hjemtager. Vi hjemtager ikke et område og bare får midlerne med ind, hvor hører I? Selvstændighedsbevægelsen på vej hen. Det er vigtigt, at vi finansierer vores egne hjemtagelser og områder, og det er rent grønlandsk krav. Det er, man kan stille sig selv det spørgsmål, jamen er det fair over for jer selv? Jamen det har været meget vigtigt. Det var et samlet Grønland, som stod frem og sagde, vi vil selv finansiere de nye hjemtagelser, vi gør. Vi vil ikke sende regningen videre til familien Danmark. Vi vil selv finansiere det. Og det er vigtigt, og den forståelse har vi mødt, og den respekt har vi mødt. Og det er også respekt, store krav af vores egne forhandlere. Og det er jeg synes, er rigtig stolt af. Følger det deraf, at du mener, at det er helt i orden, at bloktilskuddet er fastfrosset, og sådan skal det blive ved med at være? Jeg har stor respekt for den aftale, der er blevet lavet, og der er bestemt ikke nogen, som har tænkt sig at lave om på den. En anden ting om miljøområdet, der er det vigtigt, at i forbindelse med hjemtagelse af vores råstofområde, og vi fik en ny lov per 1. januar 2010, der har for den grønlandske samlede politikere været vigtigt, at vi har en lovgivning, som tilgodeser vores fantastiske natur i Grønland. At vi tilgodeser vores miljø og vores natur, således at vi har en lovgivning, som sikrer, at vi stiller det stærkeste krav i verden, der vil være med til at bane vejen for, at vi også har et miljø og natur, også efter mine selskaberne og minernes levetid. Den er meget vigtig for os. Det vigtigste, vi har, og det mest stolte, og det mest kultur, og det mest identiske, vi har med os selv, det er vores natur, som har brødført os i 4.500 år. Den er ikke til forhandling. Den skal blive ved med at være der, også efter minerne er lukket. Og det er stadigfæstet i vores råstoflov, som vi er meget stolte over, for det er faktisk en af verdens bedste råstoflov. Det har Grønland fået en stor ros for. Så er det her på første række. Ja. Tak. Helle Sørensen, jeg er fra KNR, Grønlands Radio, som du kender her fra Danmarks side. I dag er der en kronik i Berlingske, hvor direktøren for MT Højgaard, entreprenør og byggefirma, direktøren for den grønlandske og færøske afdeling, efterlyser, lidt ligesom du, danske investeringer i Grønland for at sætte gang i råstofindustrien, blandt andet. Det han foreslår, det er helt konkret, at Danmark fremskyder 3 års bloktilskud, lægger det i en fond og får de penge til at til jer, som Grønland så skal kunne bruge dels på at give en sikring til danske investorer for den risiko, de kan løbe ved at investere, og samtidig også sikre blandt andet infrastruktur i Grønland. Nu siger du lige, at selvstyreloven står altså gældende, som den er, og der skal ikke rokkes ved bloktilskuddet. Men hvad tænker du om hans forslag? Jeg synes, det er en rigtig god artikel. Jeg har også læst den. Jeg synes også, at det er en god pointe, han fremkommer med her. Han siger også lidt i retning af, kom nu Danmark, vær nu med. Det er sådan, han siger. Jeg er enig. Jeg synes, at det er rigtig godt, at vores relationer med hinanden, Danmark og Grønland, at de kan udvikle sig også til andre relationer inden for erhvervssektoren. Det er rigtig godt. Det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Og jeg synes også, at det er en investering til en win-win. Både Grønland og Danmark kan vinde godt ud af det. Når Grønland fra fremtiden udvinder råstoffer, at hvis det kan være med til at bane vejen for også, at det gavner Danmark, lige så meget det gavner Grønland, er det jo ikke nogen hindring for, at vi kan samarbejde, fordi er der noget, vi kender hinanden til, det er de værdier og principper, vi arbejder efter i erhvervssektoren. Det føler vi os godt trygge ved. En anden ting, det er, at
Grønland kan ikke udvinde råstofferne i den grad, som vi gerne vil, uden internationalt samarbejde. Vi kan ikke finansiere de store infrastrukturelle udgifter, vi står overfor, hvad angår havne, hvad angår lufthavne, hvad angår vejene til mineselskaberne og deslige. Det skal og kræver samarbejde med andre lande udadtil. Og samtidig også råstofsektoren kan Grønland ikke igangsætte alene uden investering udefra. Det her det er en invitation til win-win samarbejde, og der synes jeg, at det er helt naturligt, at vi også starter med Danmark. Tak. Jeg vil minde især de studerende i publikum om, at tiden løber, og at vi nu er på den næstsidste runde af spørgsmål, og der er tre i den. Herover alle tre. Prøv at række hånden så højt op, så damen med mikrofonen kan se den. Det var herren der med, jeg tror, han har en kølle i hånden først. Der er rensdyrsæson jo også nu. Det er mikrofonen. Du skal skrige ind i telefonen, Lars. Ja. Sådan. Sådan der. Ja, okay. Ja. Jeg hedder Lars Lund. Du har selv været inde på noget, som jeg ser som en vanskelighed for Grønland, som et selvstændigt land, kan man sige. Og det er jo altså, at I er ikke så mange, og så siger du, hvad gør det, vi ikke er så mange. Men problemet er jo, at I bliver færre, og hvis fertiliteten, du sagde, den var nede på 1,8, det er det lavere, end jeg har hørt. Jeg mener, det var omkring 2, men altså, det bliver jo ikke bedre, hvis den er 1,8. Kan du komme frem til spørgsmålet, tiden løber? Ja, spørgsmålet det er, om du har en smertegrænse for, hvor få I kan være, og stadigvæk bære et land. Altså, nu er I 50.000, og inden for din levetid, der kan det tal med det rejsemønster, man har for unge kvinder, det kan jo nemt være faldet til en 35.000 eller sådan noget. Hvor få kan I være, og så have jeres eget land? Mm. Tak skal du have. Hvad det kræver. Mm. Der var et spørgsmål mere lige bagved. Ja, netop. Mit navn er Kim Andersen. Jeg er medlem af Folketinget for Venstre. Jeg synes, det har været spændende at høre jeres samtale. Det står også klart, at når man skal indfri de visioner og mål, du har redegjort for, og som det jo er naturligt at have, så skal der ske noget, så skal der foretages nogle investeringer. Der var for et par år siden nogle overvejelser hernede omkring en fond, et stort indskud med risikovillig kapital, for eksempel fra dansk side, for eksempel i forening med institutionelle investorer, pensionskasser for eksempel, men også andre. Der bredte sig med rette eller urette en fornemmelse af, at det ikke var ønsket i Nuuk. At man ikke ønskede sådan et engagement. Og det må man jo sige, det er forudsætningen for, at noget skal lykkes. Det er, at Grønland selv, repræsenteret ved styret i Nuuk, går ind for det og er positiv. Jeg hører i det, du svarer nu, at der er nuancer, at der er andre toner i den sammenhæng. Og derfor rejser jeg mig op og spørger lidt mere konkret, fordi jeg kan godt lide, at man kommer fremad i tingene, og der sker noget. Der er jo også et liv før døden. Hvad er Grønlands stilling til den tanke i dag? Vil man være positiv over for, at Danmark sammen med for eksempel andre skandinaviske lande, sammen med for eksempel pensionskasser eller andre investorer, dannede en fond med risikovillig kapital til langsigtede investeringer i Grønland? Tak. Og var der en tredje her? Det var der netop, og så er det din tur. I næste omgang, så har vi en runde derovre, som vi slutter af med. Ja, værsgo. Jeg hedder Anne Bansson. Jeg er tidligere museumschef i Sisimiut. Du har snakket meget om minedrift. Der er jo også vandkraft, og der er aluminiumsudvinding. Og vi har jo set, at når man begynder på sådan nogle ting, og vi kan tjene penge på det, ja, sådan er det. Men der sker jo i ligegyldigt, hvad man går ind til, man skal lave veje, eller man oversvømmer områder. Og når det sker, så er der jo hundredvis af kulturelle mindesmærker fra Sakrak, Dorset og Thulekulturen, som bliver oversvømmet. Er det en del, som man kunne sige, jamen her undlader vi at lave noget vandkraft eller nogen minedrift, fordi her er så og så meget kultur, som vil blive ødelagt, hvis vi går i gang med de ting. Tak for det. Tre spørgsmål, Aleqa Hammond. Værsgo. Ja. Jeg får det til fire. Nå, men nu prøver vi at se. Så sker vi det indfra. Ja. Det er med at folk rejser fra Grønland. Vi ønsker ikke, at folk rejser fra Grønland. De skal rejse fra Grønland, fordi det er et valg.
fordi de gerne vil bo i et andet land. Det skal være et valg altid. Men det er desværre for mange mennesker, som rejser, fordi de føler, at de ikke længere har et valg. Det gør mig rigtig ked af det. At folk rejser, fordi de ikke har bolig, fordi de ikke har arbejde, fordi de ikke får den fornødne opmærksomhed, den enkelte borger kræver og har behov for. Og rejser i den tro om, at man får et bedre liv i Danmark. Man alligevel havner et virvar af systemer, man har svært ved at se sig selv i. Det er en kendsgerning, at mange desværre oplever. Vi ønsker ikke, at folk rejser, fordi de ikke længere har et valg. Det er derfor, det er nødvendigt med vores økonomi. Det er derfor, det er nødvendigt, at vi træffer nogle utraditionelle beslutninger i dag, som man ikke har truffet for 10 år siden. Det er derfor, det er nødvendigt, at vi skal have gang i den grønlandske økonomiske hjul, der vil være med til at finansiere, at de får boliger, at de får den fornødne hjælp i sygehuset, at de får den fornødne hjælp i hjemmet. Og derfor er det nødvendigt vigtigt, at vi bliver træffet nogle beslutninger, som vil være med til at underbygge den vision om, at vi er selvforsynende, ikke bare økonomi, men også i de andre hensigter. Vi har et fælles opgave med den danske regering, hvor Vækstministeriet sammen med vores direktorat for erhverv sammen udformer en rapport, som skal udkomme i november måned, som skal highlighte de områder, som både Danmark og Grønland kan samarbejde om inden for mulige investorer rundt omkring. Jeg glæder mig rigtig meget til rapporten, og jeg glæder mig til at se, hvad erhvervslivet peger på områder, hvor man muligvis kan investere. Jeg ved også, at danske pensionskasser og andre udviser interesse og ser også på Grønland muligheder. Så der er nogle virkelig mange gode kræfter, der er i gang, der ser på hinandens muligheder. Udover det, vi læner os heller ikke tilbage og venter på, at Danmark kommer er med til at finansiere noget. Rundt omkring i verden er lande ved at udforme og har udformet deres arktiske politikker. Lande, som vi ikke forbinder med Arktis, har en holdning til Arktis, hvordan de selv kan være med til at få en økonomisk gevinst ud af den opmærksomhed, Arktis har. Det skal vi også se på. Vi skal se på, at under Arktisk Råd, der har man etableret under kanadiernes formandskab et Arctic Economic Council, der skal være med til at sætte fokus på investeringsmuligheder i de arktiske områder. Vi konkurrerer med kanadierne, vi konkurrerer med Alaska, vi konkurrerer med USA, med russerne hele vejen igennem. Og derfor er det vigtigt, at Grønland og den danske kongerige sammen får den bedst mulige udbytte af den mulighed, som Arktis har. Så er det vigtigt, at vi ser på hinandens styrker og prøver at få det bedste ud af det samarbejde, vi kan få. Det håber jeg, vi får. Jeg har i forbindelse med mit endskab, at jeg er med af World Economic Forum, i forbindelse med Davos-mødet fremlagde forslaget om, at der skal etableres et mekanisme, der vil se på mulige fremtidige investeringer i de arktiske områder globalt set. Og det bliver vel modtaget. Der tror jeg så også, at jeg også vil være med til at underbygge behovet for, Arktis kan ikke, i hvert fald Grønland, kan ikke implementere sine politikker, hvad angår råstoffer, hvis ikke vi har internationalt samarbejde. Og derfor er det vigtigt. Jeg bliver nødt til at rejse til det land, jeg gerne vil samarbejde med. Jeg vil sælge ideen til, hvorfor det er vigtigt, at Grønland er med til at sætte fokus på gode samarbejder. Så var der spørgsmålet om, hvad skal vi kalde den, mindesmærker? Det er det jo ikke. Men, jeg skal lige have den med. Ja. Grønland har en råstoflov, som tilgodeser vores miljø, og ikke bare naturen og miljøet, men også vores fortidsminder. Nationalmuseet er en meget, meget vigtig del af det grønlandske nationalmuseum, er en meget vigtig del af vores arbejde inden for råstofsektoren. Deres forarbejder og deres forundersøgelser er og altid vil være det vigtigste, før andet arbejdsproces igangsættes. Tak. Nationalmuseets indsats er lige så vigtig som alt andet input. Der var en kvindelig spørger herover, som får lov nu at formulere et kort spørgsmål. Tiden løber desværre alt for meget. Du får lige en mikrofon også. Så travlt har vi heller ikke. Godt. Jeg hedder Anna, og jeg er studerende, og jeg vil godt spørge dig, altså du nævnte i starten, at det er jo den her vigtige fangerkultur, du kommer fra selv, du er ved at ende din skæbne i den selv også, og så kunne jeg godt tænke mig at vide, du nævnte så, at fiskeri skulle blive en af de sådan, solide økonomier i Grønland for fremtiden også, men alligevel så er der jo rigtig mange udlejede kvoter for udenlandske fiskere, som kommer til Grønland og lejer de grønlandske kvoter. Hvordan hænger det sammen? Altså, hvad vil I gøre for at få de kvoter tilbage til Grønland, så I kan få en stærk økonomi op at stå
for fiskeri. Tak skal du have. Og så var der herren ved sidste dag, ved siden af. Jeg hedder Troels, jeg er også studerende. Jeg vil bare høre, hvordan kan det være, at Grønland fastholder flad skat, når man, kunne det være en måde at ændre finansieringsmulighederne på og indføre topskat? Jeg kunne ikke høre, hvad du sagde. Hvorfor fastholder man at have en flad skat? En flad skat? Og ikke indføre for eksempel topskat? Ja. Nu spørger jeg, om der er nogen, der sidder og føler sig virkelig indbrændt over, at de ikke har fået lov at stille det spørgsmål, de gerne vil stille. Der er to. Der er en der, så tager vi det lynhurtigt, og så det sidste kommer op derfra, lige ind i midten. Kan I høre mig? Kan I høre mig? Hvad hedder det? Jeg tænker, det er godt med tankerne om selvstændighed, men kan man være selvstændig, kan Grønland være selvstændig, når så store dele af det centrale embedsmandsapparat, og også andre KNR og museer, består af danskere? Altså, skal man ikke sørge for, at der er flere grønlændere, som sidder på de centrale poster? Og det sidste spørgsmål kommer helt oppe fra bagerst i salen, på midten. Det var det mest besværlige, jeg kunne finde. Hej, jeg hedder Ivalo, jeg er studerende. Hvad hedder det? Det er et mere internt spørgsmål, ikke så meget udenrigspolitisk. Men Morten Breum stiller dig et spørgsmål omkring grønlandskhed og danskhed og det, at vi er et blandingsfolk. Hvor du tager et meget personligt udgangspunkt i dit svar om din grønlandskhed og din følelse af at være grønlandsk. Og mit spørgsmål er, er det ikke din pligt som regeringsleder at kunne afspejle og repræsentere alle nuancer af det grønlandske samfund? Smukt formuleret. Tak for det spørgsmål. Glimrende til at runde af på. Ja. Hvad angår kvoterne, vores samarbejde med andre lande, med bilaterale aftaler, blandt andet inden for fiskeriet, er et rigtig, rigtig vigtigt område for Grønland, og alt afgørende for Grønlands økonomi i dag. Vores bilaterale samarbejdsaftaler, vi har med andre lande og fiskeriet, giver rigtig mange millioner til Grønland, salg af kvoter. Vi kan ikke forestille os, at Grønland ikke længere laver deres eget fiskeriaftale med bilaterale aftaler med andre lande, for at vi selv fisker det op. Der er begge dele. Der er plads til, at Grønland kan have kvoteforhandlinger med EU, kvoteforhandlinger med Norge, kvoteforhandlinger med Rusland og andre lande, som vi arbejder med. Og derudover også stadigvæk have en bæredygtig fiskeri, som også tilgodeser vores eget fiskeri. Og fladskat. Ja, i øjeblikket i Grønland ser vi på en ny udligningsordning, hvad angår skat og fordeling af midlerne i det grønlandske samfund. Min regering, vi finder det utroligt vigtigt, at det grønlandske samfund skal føle sig godt behandlet, uanset om de bor i helt polardelen af Grønland, Løsgrønland, Sydgrønland eller Vestgrønland. Det er vigtigt, at vi skaber rammer for at lige betingelser for alle. Så vi ser på skatten. Ja, det gør vi lige nu, og den er jo sat på dagsordenen i forbindelse med efteråret den her år. Undskyld, jeg tror på enten, når man spørger til flad skat her fra Danmark, så er det noget med, at de rige skal betale mere end de fattige. Ja, ja. Man tænker, og man har også snakket mange, mange år om, at de rigeste skuldre skal yde mere over for det svageste samfund. Den holdning har vi også generelt i Grønland. Men at lave om på den er en større diskussionssag. Indtil videre har der ikke været flertal for det i de koalitioner, man har siddet sammen. Flere grønlændere i jobs, jeg er fuldstændig enig. Jeg synes, vi kan bestride flere jobs i dag, end vi gør i dag. Hvis bare man ser på den tilgang af folk udefra, der kommer til Grønland og får jobs, meget ofte kan du også se, at de jobs, som udefrakommende har fået, er egentlig jobs, som vores egne kan tage. Det er også fordi, nogle af os har problemer med at møde op om morgenen. Nogle af os har svært ved at holde fast et job. Nogle af os har svært ved at forholde os til kollegerne. Nogle af os har lidt svært ved at møde på arbejde efter lønningsdag. Der er altså en masse ting i Grønland, som vi skal gøre bedre. Skal vi være konkurrencedygtige med udefrakommende folk, så er det utroligt vigtigt, at vi ser på vores eget arbejdsmoral, arbejdsindsats og sikring af, at vi tager ansvar for det, vi gerne vil være ansvarlige for. Men når det er sagt, så er det ikke fordi folk er dovne, men det er simpelthen fordi, der er mange sociale problemer i Grønland, der gør, at vi skal se på tingene med helt nye øjne. Vi skal se på den enkelte person og gøre den arbejdsklar, er ikke bare et spørgsmål om at give den kursus et par dage.
Der er altså dybere årsager til, hvorfor folk ikke har det så godt i samfundet. Og den vinkel skal vi se på, og der vi lægger op til, at vi lægger afsætter flere midler af til at kunne sætte en særlig indsats på det område. Og alle nuancer i samfundet, jeg er fuldstændig enig. Jeg har heller aldrig bestemt holdt mig tilbage med at sige, at jeg heller ikke er bleg for at fortælle min egen historie, fordi jeg synes, jeg også har en historie, som afspejler rigtig mange andre folks måde at tænke på. Jeg er ikke noget særligt i det grønlandske sammenhænge. Jeg er bare en pige fra Umanner, som er måske lidt mere rapkæftig end andre. Men jeg har også en holdning ligesom alle andre steder, som også tør at sætte ord på de ting, som jeg synes afspejler mange dele af det grønlandske befolkning. Men jeg har også helt bestemt altid sagt, at sådan er hele det grønlandske samfund ikke. Grønland er så meget mere. Grønland er så meget mere, at det er mangfoldighedens land, og at Grønland er et samfund, som har formået at tilpasse sig de nye globale behov på magnificent way. Og jeg synes også, at det grønlandske folk er så nuanceret, at sådan et spændende folk findes ingen andre steder end i Grønland. Alec og Hammond, tusind tak, fordi du tog dig tid til at komme her. I Lille. Og rigtig god tur til New York. Mange tak, fordi jeg kunne være med.